flok. Men hver morgen galede han så højt, så det kunne høre smile vidt. Skal han score andre ting, efter ham blev smidt. En dag sagde bunden, jeg tror nok jeg vil snuppe en høne, for jeg trænger sgu til en god gang suppe. Og prompte han ud i hønseburet få, skønt alle hønsene, de kavlede op i koret, for ingen af dem ville gerne i den sorte gryde. De kunne allerede høre den boble og syde og lægge derned, helt uden en fjed, så havde de trods alt meget bedre der. Men bunden tog den første, som han overfaldt, og det var stakkels Maren, der vist nok var halvt. Og han gjorde det på så umanerlig en maner, han knækkede en vinge, som det jo sker. Og her sagde hønsen, skal der stakkels Marens vinge brække, så bliver vi så sure, og så går vi i strække. Vi lægger ikke et eneste æg, så kan der gå der og ærve dig og klø dig i dit skæg. Men bunden sagde, det virkelig sandt, det er som I nu siger, så kan jeg bare tage jer alle fire, hvis I virkelig æglægningen aflyser, så der er masser af plads i min kumme fryser. Og her var det han begyndte at tale, han sagde, gør du det, så vil jeg aldrig nogensinde for dig galet. Og det slog hovedet på sømmet. Bunden hentede en sække, og snart efter var alle hønsene så væk. Og han gik så rundt i ensom majestæt. Han var jo italiener og er ganske ædelæt. Han savnede alle sine søde små fruer. Nu var der ikke nogen, der over noget ruer. Men han tænkte også, selvom han skæbne det var grum, så gik han bare rundt der og var så stum. Nu ville han gale så højt, han kunne hver eneste dag, for han var nemlig ikke en hane, der bare nagede.